Og så er det jeres tur, Anders Bæk Jessen og Jan Falkentoft, og I tager os med til Thailand. Ja, hvor der er fest i dag. Kongen har nemlig fødselsdag, og det bliver fejret landet over med parader, pyntede ting og raballer og sådan noget. Men bag al festivitas, konfetti og fyrværkeri er Thailands ikoniske kongehus i krise. Kongen er gammel og syg, og spørgsmålet om tronfølgen presser sig på. Den officielle aftager, kronprinsen, er en ustyrlig playboy, der lige nu er i gang med en offentlig skilsmisse fra sin tredje kone. Hans søster er til gengæld vældig populær og en mulig konkurrent. Kampen om tronen i Thailand er i gang, og den truer med at kaste landet ud i endnu en politisk krise. Der står hundredvis af mennesker i kø foran en park i Thailands hovedstad Bangkok, men de står alle sammen helt stille, mens denne sang spiller. Det er Thailands kongesang, og det er uhøfligt at snakke eller gå videre under sangen. Inde i parken er der teaterkoncert. Over hele landet er der lignende arrangementer, parader, festivaler og shows for at fejre kong Bhumibol Adulyadejs fødselsdag. Den 87-årige monark har siddet på tronen siden 1946, og han er højt elsket i Thailand. Salgsassistent Kit Danit er rejst fra provinsen til Bangkok for at være med til fejringen. Han bliver helt rørt blot af at tale om kongen. He is in my heart. I cannot speak. Han er i mit hjerte. Jeg kan ikke finde ord, siger salgsassistenten. Dette er den typiske reaktion, når talen falder på Thailands konge. Men der hænger en skygge over festlighederne. For kongen er aldrende og opholder sig permanent på et hospital i Bangkok. Når han går bort, skal landet have en ny konge, og det kan have enorme konsekvenser. Det mener blandt andet journalist og forfatter Andrew Marshall. Well, the Thai monarchy is probably facing the biggest crisis in its history because for the first time det thailandske monarki står over for den største krise nogensinde, siger Andrew Marshall. Han er forfatter til bogen Kongerige i krise, der er forbudt i Thailand, blandt andet fordi den beskriver en mørkere side af monarkiet. Krisen handler til dels om den officielle aftager til tronen, kronprins Vajiralongkorn, der mest af alt er kendt for sine mange skandaler og skilsmisser. The Thai crown prince is very unpopular, and he's also Den thailandske kronprins er meget upopulær i befolkningen, forklarer Marshall. Kronprinsen fører en farverig livsstil med mange elskerinder og ligger i øjeblikket tilsyneladende i skilsmisse med sin tredje kone, kronprinsessen. Han deltager desuden sjældent i royale pligter og tilbringer meget af sin tid uden for Thailand. Han har efter sigende et hidsigt temperament og dekadente vaner. Det gør den thailandske magtelite nervøse, at aftageren til tronen er så ustabil. En diametral modsætning til den elskede kong Bhumibol. No one can control them. And that terrifies them. So ingen kan kontrollere ham, og derfor er magthaverne skrækslagne for ham, forklarer Marshall. Det betyder, at hvis han får den ultimative magtposition i Thailand, kongetronen, så er det helt uvist, hvem han vil alliere sig med, og hvordan han vil forvalte magten. Det er forbudt at diskutere arvefølgen i Thailand på grund af landets meget strenge majestætsfornærmelseslove. Det er derfor, at landet på overfladen holder ugelang fest, mens knivene hvisses i kulissen. Under overfladen er tronfølgen langt fra lagt fast, siger Paul Handley, der er forfatter til bogen Kongen smiler aldrig. Også hans bog er forbudt i Thailand for at portrættere de kongelige. Given the situation, the lack of respect for him, it's possible that another solution could be found, but we would only know about it when the king died. Sådan som situationen er, med den manglende respekt for kronprinsen, så er det muligt, at en anden indtager tronen i stedet for. Men vi får først de her ting at vide, når kongen dør, siger han. Han mener, det er en mulighed, at kronprinsens søster, den meget populære prinsesse Sirindon, kan overtage tronen. Men prinsessen er ugift og har ingen børn, og dermed ingen arvinger. Der er også den mulighed, at kronprinsen afstår fra tronen og overlader den til en af hans sønner. Og endelig kan militærstyret vælge at indsætte sig selv som øverste myndighed i kongeriget Thailand, siger Handley. Yeah, we don't know. And that's really the problem. Thais don't know what is going to happen when King Bhumibol dies. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske, og det er i virkeligheden det, der er problemet. Thailænderne aner ikke, hvad der vil ske, når kongen ikke er her mere, konkluderer han. Given that those groups have fought in the streets
one can imagine that over a similar event like succession, that violence could come back. Set i lyset af, at Thailand har haft voldelige kampe i gaderne, der handlede om politik, så kan man forestille sig, at en begivenhed som et tronskifte kan bringe volden tilbage til Thailand, siger Paul Handley. Ja, det var Anja Palm, der fortalte fra Thailand, og det forventes jo, at den aldrende, kan man vist godt kalde ham, thailandske konge, viser sig i dag for at lade sig lykønske af sine undersåtter. En ceremoni, som kronprinsen står for.